Hey YouTube, jeg kunne se her. Jeg vil lave en level 588 BK som BM Hunter. Jeg håber, jeg vinder. Står noget til sjovt. Og i det, jeg har level 90, hvis du kunne. Jeg blev 30 efter 6 år. Så jeg skifter over til BM Hunter, og jeg er i gang med level. Nu vil jeg bare tage lidt BG. Fordi jeg vil lave en video, og den her skildpadder for nice. Godt så. Men jeg vil tage BG, fordi jeg skulle alligevel lave en eller anden video. Hvis det bare har lyst, men ja, jeg skal lige se noget. Okay. Godt så. Jeg elsker Hunter. Godt det. Det var godt. Det var sjovt. Men der er ikke så meget at tale om. Det var lidt. Det er bare ikke altid, jeg sådan kan tale om sådan. Det er lidt i tilfælde. Champion. Det er munk. Er der munk der? Den er munk. Okay. Skibet er det. Det var en ting. Det er en ting. Det er en ting. Tank munk. Haha. Så døde du nu, hva'? Det. Sådan. Hvorfor skal jeg ikke gerne have løbet så fucking meget? Skidt. Men altså på den her channel vil jeg lave lidt forskellige videoer, for eksempel log. Wow, det er nok hvad jeg mener. For det er mit indspil, det er det bedst kan lide. Den har jeg bare haft til lidt tid. Jeg har spillet WoW siden det udkom i 2004, og jeg er 13 år. Ja, så jeg spiller siden der 4 gange. Jeg har været gamer i lang tid. Måske ikke for gamer, men jeg spiller computerspil, WoW og sådan noget i lang tid. Og det er lige bare rigtig godt lide sådan. Okay. Alright. Ikke se. Du får en ned. Kom lige der. Nok for det. Ja. Nå, det er den der ting. Ja, okay.
nu er vi klar fra. Ses. Ah, fuck. Shit. Dammit. Nå. Ja, der kommer BG med den her. Level 90. Så håber snart. Der kommer LOL. Jeg er ikke så god til, for jeg har kun spillet det omkring en måned eller 2. Og så kommer der også Resto. Druid. PvP. Måske også lidt PvP. Hvis jeg overvinder. Og måske, hvis det er, jeg absolut ikke har noget at lave, så vil jeg finde Minecraft fra. Og det har jeg sådan noget tænkt mig. Jeg skulle tænke mig at lave Minecraft channel. Fuck den der chimney. Ja, det kunne jeg ikke gøre noget. Jeg kan ikke gøre noget med chimney. De er også bare fucking OP til. Level 87 og op, så de bare... Ja. Hvis man har okay, rimelig dårlig gear som mig, så går det ikke så. Det er det transport bare. Og se, hvordan jeg ville se ud, hvis jeg ikke havde transport. Jeg håber I godt kan forstå, at jeg valgte transmog. Skildpadde! Rid for satan! Det ser ekstremt så ud, når min torrent hedder det. Altså en sådan fed ko, der bare hedder med sådan en skildpadde. Kom så, det. Hvor ligger jeg henne? Tredje pis. Shit. Hvad? Pis. Tredje plads lige damage. Shit. Sådan der. Nå, men... Det er første video, det her, jeg håber... Nej, det er det faktisk ikke, for jeg kom til at slette det før. Men... Ja, jeg ved ikke hvorfor. Jeg troede, jeg bare kunne slette et eller andet. Det kom jeg til at gøre det. Og det gjorde så, at jeg ikke kunne få fat i det igen, fordi jeg lukkede mappen, og det gjorde så, at jeg kunne fortryde lortet. Men den her har jeg ikke tænkt mig at gøre det med. Og vi taber ret så meget. Fuck det. Der er mange mennesker. Flækker. Lad med det. Lad være med det. Lad være med det. Jeg lægger. Det er godt. Dræb ham pet. Yeah. Pis. Jeg dækker lidt, det er ikke godt det her. Det kan jeg ikke lide. Hvad sker der? Det flækker. Flækker. Det. Det er godt. Jeg lægger. Gør det. Jeg skal ikke lægge lidt kraft. Fuck. Nu lægger jeg så meget. Okay, vent. Lad mig lige spørge noget. Lad mig lige sætte grafikken lidt ned. Hjælp det. Det er vi ikke en skid. Vi tabte det nu. Nå. Men, ja. Det var det for den her video. Og ja. Vi ses til en anden gang. Peace.